Ja, det er godt. Hvor var det nu, jeg var kommet til? Der, hvor dine forældre blev sindssyge. Ja. Nu skal du bare høre. Jeg havde været forbi huset, da jeg på hjemturen fik det dårligt og besvimede. Jeg vågnede op ved højlys dag, og jeg havde sovet hele natten. Jeg prøvede at finde hjem, men jeg kunne ikke vente med at få et kram fra mine forældre. Det var svært at finde hjem, men jeg fandt det til sidst. Da jeg så kom hjem, opførte mine forældre sig underligt. Jeg blev nervøs, og jeg kunne mærke, at der var noget galt. Min mor holdt mig stramt, da jeg krammede hende, så jeg løb ind på mit værelse med min far halsende efter mig. Min far nåede ind, inden jeg fik lukket døren. Jeg skreg af mine lungers fulde kraft. Men heldigvis nåede jeg at springe ud af vinduet, inden der skete noget. Og resten af mine unge dage levede jeg på gaden, indtil jeg mødte din morfar. Men der er en ting, jeg ikke forstår. En brik i det der puslespil, jeg overhovedet ikke fatter. Altså, hvordan startede det hele? Nu skal du i skole, fordi klokken er mange. Skynd dig. Okay, jeg skal. Og have en god dag. Tak. Hej hej. Hej. Nu giver det hele mening. Det var stenens skyld. Det var alt sammen den. Jeg må smide den ud i vandet for at ophæve forbandelsen. Og jeg må skynde mig hjem og sige det til min mormor, så hun ved, at det var dens skyld. Nu har hun fået svar. Action. Okay, jeg fandt på. Action. Okay, 3, 2. Action. Ja, jeg ved det godt. Okay, 3. Okay, så skal vi bare lige have tingene tilbage. Ja. Okay, Måske, Ursula, synes du egentlig godt, vi skal måske have et klip, hvor man måske ser hende, der man bare lægger den på stranden eller sådan noget. lidt hvad på stranden?
stenen. Fordi hvordan han er havnet der, tænker man nok. Nå, jo, god idé. Det gør vi sgu. Okay, kom. Jeg vil have sur over med bide, det er sådan, kaster den, og så sætter man skylden op. Hvordan Ej, så kan jeg gøre sådan noget med, at vi kaster den ud i havet, og så kan man lave sådan en tilbage. Så kan man måske godt finde ud af at lave sådan noget tilbageagtigt. Action! Fuck, man kan se mig i vinduet. Vi prøver lige igen. Så jeg tænker, vi tager den derfra. Hov, så er vi i gang. Nej.